Hej alle sammen, og i dag vil jeg lave en video. Rigtig lang tid sidst jeg lavede en video. Men jeg skal have ud og købe et nyt kamera her snart, fordi jeg har nemlig fået penge til. Så jeg skal have mit nye kamera. Jeg ved ikke lige hvornår jeg skal have det. Det glæder mig i hvert fald rigtig snart til. Og i dag vil jeg lave ting, jeg fortryder, jeg har købt. Og det er ikke sådan produkter. Der er et produkt. Der er et produkt, som jeg fortryder, jeg købte. Resten det er bare ting. Og det er ikke særlig stort. Jo, det er ikke særlig stort. Det bliver nok en meget, meget kort video. Men jeg fortryder, at jeg købte virkelig mange solbriller. Det fortryder jeg, jeg købte. Virkelig mange solbriller. Jeg købte de her i Alanya. Jeg købte i Alanya. Bare sådan en fake nogle. Og de er pinke. Ligesom den her, og de ser bare sådan her ud på mig. Og man kan se, at de filmer med computer lige nu. De ser bare sådan her ud. Og så købte jeg... fuck, det med og så købte jeg dem her solbriller her. Så fik jeg sådan en snor her. Dem her solbriller her. Dem købte jeg. Og så dem havde jeg i forvejen, og den her stang, de skal bare lige sådan rundt om, men de ser ikke så købt ud. Det er derfor, jeg købte nogle nye solbriller. Og Alanya, men så købte jeg også min storebror de her solbriller her. Sorte, så jeg har de her sorte her. Så jeg har både de hvide og de sorte. Jeg har de her dog. Det er faktisk sådan, når man sætter det. Og så har jeg den her. Man kan se på min hår, der er sådan nogle dytter her på. Og så har jeg den måske få lidt skålen af. Jeg har også sådan nogle... det skal jeg har også dem her, som jeg... Hvad? En video! 2 sekunder. Min plejefar er kommet hjem på arbejde, så han spurgte, hvad jeg lavede. Og det kunne han ikke rigtig høre, men jeg har bare de her turkise, de solbriller her. Og dem fik min kusine i Hvide Ungeblad. Og så stod ikke så, hun gad ikke have den. Så jeg købte den af hende. Jeg elsker bare solbriller. Det er selvfølgelig dumt ud. Jeg elsker solbriller. Det er simpelthen... og de ser sådan her ud og strikke på det. Så har jeg 4 par solbriller. 4, jeg har pinke. Så har jeg sorte. Så har jeg hvide. Så har jeg de her. Til nogen. Og jeg får min kusine, hun vil gerne have en 50'er for den her figur. Men så den sidste ting, det er den her. Jeg fortryder, at jeg købte 2 af den her, for 2 er røde andre.
Det tror jeg virkelig, jeg købte, fordi at jeg skulle ikke købe 2 af dem her. 2 af dem her granatæg på rulledeodorant. Den skulle jeg ikke købe 2 af. Så det fortryder jeg sådan noget. Fordi jeg får aldrig brugt den anden. Jeg bruger nemlig spray deodorant. Jeg synes, det er meget bedre. Men det var bare altså den her video her. Jeg havde ikke særlig mange. Men vi ses bare i næste video. Hej hej.